Sådan, i dag skal vi lære mig at kende. Sådan, jeg hedder Herman H.K. Bo. Jeg er sådan ikke fået fat en kamera. Så vi lige flyttet, så jeg har ikke fået fat i mit kamera. Nej, vi har faktisk ikke flyttet. Jeg kan bare ikke finde et kamera. Det er lidt irriterende, så jeg filmer faktisk med iPhone nu, og det er sådan ret lortet kvalitet. I dag skal vi lave en, der hedder Lær mig at kende. Jeg er 9 år gammel, og jeg hedder Herman H.K. Bo, og mit yndlingsfag er cirka billedkunst. I billedkunst går alt slå over til håndvasken og sprøjter eller noget maling på en tøj. Jeg keder mig. Så ja, det er det, jeg plejer at gøre i billedkunsttimerne, så det er ret sjovt. Så ja, jeg håber, I kan lære mig at kende. Og husk at like, abonnere og subscribe. Ses.